Hej alle sammen. Velkommen til Knit with Loppegaards strikkepodcast. Jeg hedder Louise. Det er mig, der har kanalen her, og det er mig, der den her gang skal føre jer igennem endnu et afsnit af færdige, igangværende og kommende projekter. Lidt planer, lidt indkøb, sådan lidt af hvert. Det bliver et helt almindeligt afsnit. Og jeg mener, vi er nået i retning af 19 stykker. Måske. Og det er april. Godt nok slut april. Det er, jeg havde fødselsdag i fredags. Og så vidt jeg husker, betyder det også, at det er lige her omkring, at kanalen faktisk også har fødselsdag. Så det er 2 års fødselsdag til en strikkekanalen. Og ja, man tør dårligt at sige det, men 41 år til mig. Så jeg tænker, det er en meget god anledning til lige at sige, at det er min kanal, du er kommet ind på. Det her handler om strik og ikke så meget andet. Jeg hedder Louise, som sagt. Jeg bor i Nordsjælland og arbejder som lægesekretær til daglig. Og har gang i en hel masse. Det var, jeg ved ikke om I kunne høre det, men det var vaskemaskinen. Jeg håber ikke, vi bliver forstyrret af alt for mange sjove ting og sager. Men som, når man nu har en dag hjemme, så skal man jo have ordnet nogle ting. Så der er vasketøj i gang. Og så håber jeg heller ikke, vi bliver forstyrret af vores nye ven, Robo-Rob, som han er blevet døbt af min søn. Det var min mands idé af en fødselsdagsgave. Det var, at vi skulle have en robotstøvsuger. Jeg har prøvet ligesom at sluk for ham, men jeg håber ikke, han går i gang. Ellers så fikser vi også det. Men ja, det er sådan set også, hvad jeg har fået af fødselsdagsgaver, fordi ja, når man bliver 41, så får man ikke så mange gaver længere. Så det var lige, hvad jeg kunne præstere. Jeg har i hvert fald ikke nogen fødselsdagsgaver at vise frem. Jeg bor her sammen med min mand og mine 3 børn på 10, 8 og snart 5 år. Og så er der vel ikke så meget mere at sige. I hvert fald rigtig mange gange velkommen til. Og I er altid velkommen til at abonnere og like og kommentere. Jeg elsker, når I kommenterer, og jeg svarer. Jeg skal nok svare jer alle sammen. Så det var lige, hvad jeg havde at sige til at starte med. Havde jeg fået fortalt, hvad det her det var? Det ved jeg ikke. Ellers så klipper jeg det ud. Det her er en vest nummer 8 fra My Favorite Things Knitwear, og den er strikket for en del år siden, i hvert fald et par år siden, fordi jeg ved, at jeg købte knapperne her på Fiberfolk i 2022. Den er strikket i en tråd lammeuld fra G-uld, den der løber 400 meter, nej 500 meter på 100 gram, og en ukendt mohairtråd, det kan jeg ikke huske, hvor jeg købte den. Det er, hvad jeg har på. Nu får I lov at se, hvad jeg har fået færdigt siden sidst. Lad os se. Lad os starte med min cardigan her. Min artisan cardigan, som er fra Sandnes Garn. Et opskriftshæfte, som jeg ikke helt kan huske, hvad hedder. 2107. Er der noget, der siger mig, men jeg er overhovedet slet ikke sikker. Den er strikket i 2 tråde fra Knitby Moltrup. En tråd alpaca lace og en tråd organic merino, som er en DK weight i den her fantastiske dueblå farve. Jeg er helt vild med farven. Og så synes jeg altså også, at selve cardigan er ret fin med de her 2 forskellige forstykker. Så der er hele ryggen og ærmerne er sådan noget perlestrik. Så er der snoninger på den ene side, og de her takker, hvad skal vi kalde dem, på den anden side. Det er sådan nærmest silleben-agtige ting. Jeg har for så vidt strikket den fuldstændig efter opskriften. Nu er de her Sandnes opskrifter jo også sådan ret, altså, det er jo ikke fordi, de holder dig i hånden, det er sådan ret basic. Jeg har dog valgt at lave en ekstra snoning herude i siden. Hvor der ellers bare også ville være perlestrik
i takt med, at man ligesom tog ud her under ærmet. Det har jeg altså valgt at lave en ekstra snoning. Det synes jeg passede bedst. Den er sådan, jeg skal prøve at se, om jeg kan få taget nogle billeder, men den er ikke cropped, men den går lige til livet, som den skulle. Knapperne har jeg købt til formålet, og jeg kan heller ikke huske fra hvor. Jeg ledte simpelthen bare efter nogle metalknapper. Så jeg tror så faktisk, det er plastik, men i det her sådan look, som jeg gerne vil have til. Der er sådan lidt en lidt kaotisk knudeagtig look. Jeg synes ikke, at den var svær at strikke. Altså, den er strikket, du ved, lige ud af landvejen, man vil sige, rygstykke. Det ene forstykke, det andet forstykke. Og så er ribben altså samlet op og strikket til sidst. Og så har jeg syet siderne sammen, og derefter strikket ærmerne. Og til sidst er der strikket den her dobbeltstrikkede knapstolpe på. Den har, altså jeg vil ikke sige, at den har givet mig problemer. Og altså den er strikket på, hvor på min Leith cardigan, der strikkede man den ved siden af, og så syede den på med madrassting, så den her strikket på, altså i bagefter, så man samler op, ligesom hvis man skulle lave en i-cord, men så bare lave dobbeltstrikken. Og det synes jeg for så vidt er fint nok. Det hjælper lidt med, hvor man skal placere knapperne. Altså det synes jeg gør det lidt nemmere at vide, hvor jeg skal lave knaphullerne, fordi at jeg kan se, hvor knapstolpen er på cardiganen, imens jeg laver den. Men til gengæld, så altså, jeg ved ikke, om man kan se det, så er det, at snoningerne trækker stoffet væsentligt mere sammen, end de gør herovre, gør, at det hiver lidt mere i den her side. Så jeg synes ikke, den er helt lige. Jeg ved ikke, om man kan se den, at den ligesom er lidt mindre herovre end herovre. Altså, det er jo lille bitte detalje, men det gør, at det hiver rigtig meget i den her knap, som jeg faktisk heller ikke havde valgt skulle have et knaphul. Så der er ikke noget knaphul her til den øverste knap, hvor det er der på de andre. Men min V-hals blev simpelthen alt for dyb og alt for ujævn, hvis jeg ikke også satte en knap ind her. Derfor valgte jeg at sætte en trykknap ind bagpå, så jeg stadigvæk kunne åbne den. Men det trækker simpelthen så meget i stoffet, så det nogle gange ender med, at den sidder sådan her. Det synes jeg bare ikke er pænt. Så jeg tror, jeg er blevet enig med mig selv om, at for at jeg skal komme til at gå rigtig meget med denne her, så syr jeg simpelthen knapstolpen fast her. Jeg kommer aldrig til at gå med den åben. Så det manglede jeg ligesom at gøre, men den er altså færdig. Det er noget, jeg har fundet ud af i brug, det her. At jeg syr den fast. Det sjove er, eller jeg ved ikke, hvor sjovt det er, men min Leith cardigan har jeg meget, det er den der med de hvide bouclé-striber og det lille og lyserøde, som jeg viste sidste gang. Den har jeg meget større tilbøjelighed til at gå med åben, og faktisk så hiver den også mere i knapperne, altså den er sidder tættere til. Så det er jo nok også en grund til det, men den er også bare, den taler mere til at være sådan på ud over en t-shirt, så skal den stå åben, så man kan komme af med varmen, hvor den her, den er sådan mere også til pæn brug. Der kunne man have sådan en kamisol eller et eller andet indenunder, og så kunne jeg godt finde på at tage den ud, sådan ud at spise eller et eller andet. Så selvom cardiganen, altså de to cardigans faktisk er forholdsvis ens i deres, ikke i deres måde at strikke på overhovedet, men deres look, altså det er en cardigan med en dobbeltstrikket knapstolpe, lidt sådan tilpasset ærmer, og altså de har egentlig et ret ens look, så kan jeg allerede nu mærke, at min brug af dem er vidt forskellig. Altså
Og det synes jeg, det er bare sjovt. Det er interessant for mig, at hvordan tingene så lige pludselig ender med at blive brugt på forskellige måder. Jeg tænker, at det var for den cardigan. For den gang. Den anden cardigan, jeg er blevet færdig med, som jeg ellers har arbejdet på, er min Carly cardigan. Som, jeg lige skal vinde rigtigt her, ser sådan her ud. Og igen, jeg skal nok prøve at vise den på, men den er ikke blokket endnu. Og jeg synes, jeg vil tage den med, fordi at det her er jo fisherman's wool, den er strikket i. Der er snoninger, og der er igen perlestrik. Det her som dobbelt perlestrik. Men jeg kan huske fra min meget shirt, hvor meget det voksede det her ud. Og nu ved jeg godt, at her vil strukturen i strikket jo holde meget mere fast. Men alligevel er jeg super interesseret i at se, hvor meget det kommer til at give sig. Altså, hvor meget den vil vokse. For jeg tror, den vil vokse en del alligevel. Jeg har strikket faktisk en, i hvert fald en snoning længere, end der står i opskriften. Og jeg har også lavet ribben en, nej, måske ikke lige, men jeg har i hvert fald lavet ribben de 8 cm, som der stod, at den skulle være. Den har en ret simpel afslutning her i kanten, hvor man bare samler op hele vejen langs ja, halskanten og forstykkerne, og så lukker af i rib på bagsiden, så det er sådan en enkel maske, der laver den her kant, som jeg egentlig synes er ret fin, men fordi der jo er snoninger helt op til, så kan den godt blive sådan lidt bølgende. Og igen, så tænker jeg, der bliver det sjovt at se, når jeg så blokker den, om den kommer til at ligge sig lidt mere jævnt. Og ærmgabene er så bare et i almindelige rib, lukket med italiensk armlukning. Jeg blev enig med mig selv, og det sagde jeg også sidst, at jeg vil lave den til en vest og ikke til en cardigan. Men hele den her har altså kun brugt lige under 2 nøgler af det her fisherman's wool. Så jeg har garn nok til, at jeg vil kunne gå tilbage og lave ærmer på den, skulle jeg få lyst. Men altså det kan ikke ske lige nu, vil jeg så sige. Det er virkelig svært at vise den frem. Jeg kan ikke se det ske lige nu, fordi det er ret tykt uld. Og jeg tror, selvom at den står åben, altså den har jo ikke nogen knapper, så vil den være så varm, så jeg vil kun kunne bruge den om vinteren. Og jeg er rigtig glad for slipovers veste i det hele taget, fordi ja, jeg tror også før jeg har brugt begrebet med, at det er sådan en slags uniform for mig. Det fungerer smadret godt på kontoret. Det her med, at jeg har noget, der ligesom kan tage det værste træk, men heller ikke noget, som jeg dør af varme i, fordi altså, så er man ude af randen, og så får man det alt for varmt osv. Så den er egentlig super perfekt, men jeg synes, det var sjovt at tage den med, så I kunne se den nu, hvor den er sådan helt, altså, jamen jeg tænker, I kender det der, når man nærmest føler, at garnet sådan er sådan helt holder på sig selv, og er helt enespændt, og så bare mangler, at den lige får lov at ligge lidt i noget dejligt varmt vand. Så det var min cardigan. Jeg har slet ikke fået sagt, at den er af Irene Lind, som jeg nu godt kan lide, og strikker en del af. Og den er strikket igen, fuldstændig efter bogen, i Fisherman's Wool. I den her, sådan helt råhvide-agtige farve. Ikke så meget andet at sige om den. Sidste færdige projekt er min Farnham Tee af The Knit Pearl Girl, som er den her stribede sag. Den er strikket i de hvide striber, eller sådan råhvide, hvad vi kalder den. Den farve er et dropspil, og det andet garn, det her sådan farveskiftende garn, er, nu bliver jeg nødt til at læse,
Gomitola Colina fra Lena Grossa, som er en bomuld-viskose-blanding, og jeg skal sige reklame, fordi det er noget gang, jeg har købt med... Har jeg købt det? Nej, jeg tror måske endda, jeg fik det i min goodiebag, da vi havde sådan et lille podcast at træffe hos Knit by Heart sidste sommer. Så det her er stash, det er forårsrengøring osv. osv. Den er heller ikke blevet vasket, og jeg glæder mig lidt til at se, om den jævner lidt ud. Jeg har strikket den på en pin 4. På en pin 4, ja. Jeg tror, i opskriften strikker hun den på en pin 3,5. Noget af den retning. Men jeg vil rigtig gerne have, at det var sådan noget meget løst drapey stof, der skulle komme ud af den. Og det er det i hvert fald blevet. Den er ret cropped. Også mere end hvad jeg normalt vil bruge. Jeg tænker så til om sommeren, så er det fint nok, hvis jeg har nogle lidt højtallede shorts for eksempel. Men det var simpelthen bare fordi, det var det garn, jeg havde. Jeg havde to nøgler af det her Lena Grossa garn, og har brugt nærmest rup af stup. Jeg har sådan en lille bitte bånd tilbage, hvad er der nok, 3 gram eller sådan noget. Og så det var, hvad der ligesom kunne blive til. Den er strikket fuldstændig efter opskriften i en størrelse 3, mener jeg. Og den har jo igen sådan lidt en sjov konstruktion. Det er sådan en drop shoulder, men fordi der er striberne, og det er jo sådan helt... Altså hun holder en i hånden, der jeg tror opskriften er 30 sider eller sådan et eller andet. Man går virkelig i dybden, men der, man former ligesom skulderen... Nu ser jeg, om jeg prøver at vise det her. Man former skulderen med vendepinde, men fordi man så også har striberne, så skifter man altså også garn undervejs i skulderen. Det er sådan lige med tungen lige i munden, vil jeg sige. Men det er ikke fordi, at det ikke er godt forklaret. Det er super godt forklaret. Men det er stadigvæk sådan. Altså, man skal være opmærksom. Det er ikke bare sådan lige derudad. Jeg har valgt at strikke den her med ribkanterne i drejet rib, som også er dem, som der er i opskriften i hendes model. Og så har jeg altså lavet en lille smule styring i forhold til farverne. De to nøgler, altså de havde ens farveforløb, men de startede ikke helt det samme sted. Og fordi at jeg jo startede oppe i halsen, så endte, det var bagstykket først, jeg strikkede, så endte det jo med at gå fra grøn og så ned til det orange. Og derfor ville jeg også gerne, da jeg så nåede til at skulle strikke forstykket, igen have, at det også gik nogenlunde fra det samme grønne til det orange, og jeg ville også gerne have, at der var grøn i ribkanten, som var den nogenlunde lyse, og igen her det lidt orange i midten og så videre. Så jeg har altså klippet lidt og klistret, hvad jeg vil sige. Og når det, man tager det i betragtning oveni, at det er en stribet tee, så der var der virkelig mange ender i hæfte. Bestemt ikke min favorit. Men sådan er det. Man må tage det sure med det søde. Jeg glæder mig i hvert fald også til at se den her blokket. Jeg kunne godt forestille mig, at den voksede en lille smule. Men jeg synes tit, de her tees i sådan noget plantegarn, plantebaseret garn, bomuld, viskosen, at her, det har det med at blive mere bredt end langt. Men vi må se. Det er i hvert fald min erfaring. Jeg kunne godt tænke mig, at den havde været en lille smule længere. Måske bare 3-5 cm. Men det blev det altså ikke til. Heller ikke nødvendigvis. Så jo, jeg kan rigtig godt lide grønt, men den her orange. Nogen vil måske kalde den rust. Ikke lige så meget mig. Men jeg synes, altså sammen med det grønne, så giver det egentlig et meget fint udtryk. Så ja, der er sådan lidt tyk over det her garn. Men det kan jeg faktisk meget godt lide igen, at der kommer sådan lidt tekstur ind i timen. Så ja, jeg glæder mig til at se, hvor meget reelt jeg kommer til at bruge den. I hvert fald så er det her mit, når jeg engang får taget mig sammen til at få taget billeder osv., mit bud til noget, at jeg tager bredt og
forårsrengøring og hvad der nu ellers er af alle de samme strik, som der er gang i her til forår. Der bliver den mit bud. Men det var så også, hvad jeg havde af færdige projekter. Til gengæld, så har jeg virkelig mange igangværende projekter. Og så tager lige to. Altså, jeg håber, at I kan holde ved, fordi det er altså lidt af en opgang. Og nu larmer jeg lige. Jeg synes også, at jeg vil tage dem alle sammen med den her gang. Eller de fleste af dem i hvert fald. Der er nogen, jeg ikke viser, som I ved, jeg snakker om hele tiden. Altså mine tæpper og sokker og sådan noget. Det gider jeg ikke rigtig vise, før der er ordentlig fremgang. Men jeg synes, jeg vil vise dem her, fordi at, som jeg også sagde sidst, det her med, når jeg ikke podcaster oftere, end jeg gør, cirka den her gang i måneden, så nogle gange når jeg også rigtig, rigtig langt med nogle projekter, og så ender det med, at I dårligt får det set, før det er færdigt, og jeg vil ikke give et falsk indtryk af, at jeg bare strikker lynhurtigt, og det bare flyver af pindene, og altså, det gør det ikke. Jeg strikker bare på rigtig mange ting, for det meste af gangen, og det betyder også, at nogle gange så bliver alting færdigt på én gang, og nogle ting er bare altså hurtigere at strikke, og nogle ting fanger mig mere end andre, og nogle perioder har jeg også mere tid til at strikke end andre. Så, jeg tænker, jeg har selvfølgelig skrevet det op, så jeg kunne huske det, men alligevel kan jeg jo huske det ikke holde styr på rækkefølgen her. Vi prøver, og alting er de her fancy projekttasker, som overhovedet ikke er projekttasker, men bare poser, net, som for det meste i hvert fald er mine projekttasker. Jeg har også rigtig projekttasker, men det er ikke helt så mange. Nå, jeg tænkte nu, når vi sluttede med den færdige Farnum 10, så kan I se, at jeg har gang i endnu en Farnum 10 fra The Knit Pearl Girl. Denne her er en størrelse. Gik jeg en størrelse ned? Jeg tror faktisk, det er den samme størrelse. Det er også størrelse 3, jeg strikker. Men jeg strikkede den på pin 3,5. Og den er i ren dropspil. Det her er den samme som striberne i den anden Farnum 10. Så der havde jeg sådan lige omkring 5 nøgler tilbage af det. Og så købte jeg 2 nøgler af den her sådan lidt lyserøde dropspil. Og her har jeg så valgt at lave den lidt anderledes, fordi at jeg ikke laver det kortere mellemrum imellem striberne, som så også betød, at jeg kunne lave hele skulderskonstruktionen uden at skulle skifte garn. Altså, jeg bliver aldrig god til sådan noget som vendepinde, for eksempel i sådan det her plantegarn. Jeg synes, man kan se det meget. Altså, det synes jeg, man kan. Jeg ved ikke, om jeg kan vise det bedre. Men jeg ved, det jævner så lidt ud i hvert fald, når jeg så får den vasket. Den virker meget mindre, altså bare sådan at sidde med, men også fordi den er meget tættere i stoffet. Og det er lidt sjovt, fordi at det er næsten samme type garn, altså sådan i hvert fald indholdsmæssigt. Så er der, nu kigger jeg på den her, 72% bomuld, 28% viskose, og Bell har, jamen den er så lidt flere komponenter i, men den har 53% bomuld, 33% viskose, og så har den her 14% hør. Og jeg tænker simpelthen, det er høren, der gør, at den er sådan lidt mere fast i det. I hvert fald en helt anden t-shirt at sidde med. Man kan så også sige, at Bellen løber omkring 120 meter på 50 gram, hvor at denne her løber 130. Så, altså det er næsten samme løbelængde, der er kun 10 meter til forskel. Men det må simpelthen være selve konstruktion, altså sammensætningen af garnet, der gør forskellen. I hvert fald, så er følelsen af den her tige en helt anden, men det gør så heller ikke så meget.
altså jeg tænker, jeg vil gerne have noget, der ikke ser ens ud. I hvert fald, der kommer til at være de her tre striber nedad på kroppen. Så er jeg i gang med at strikke en altså den skal slås om, omslået kant. Og det kommer der også til at være i halsen og på ærmerne er planen. I hvert fald. Så jeg er ved at strikke lige nu på pin 3 mm, for at den snæver sig lidt ind. Og så, altså jeg tænker, den bliver sådan cirka her i den her længde her. Så er jeg lige ved at være der, så jeg kan slå op. Men som jeg sagde, jeg har lidt erfaring med mine andre tees i det her dropspil, at de giver sig ret meget bredden, så derfor så tænker jeg, det gør ikke noget, hvis den sidder lidt mere til, end den anden gør. Og så håber jeg, at jeg har garn, og jeg har en hel nøgle tilbage af det her, at jeg måske kan lave lidt længere ærmer på, men nu må vi se, jeg tør næsten ikke at kaste mig ud i at lave ærmerne først. Jeg tænker, at jeg laver halskanten først, og så strikker ærmerne bagefter. Så må vi se, hvor meget garn jeg har tilbage. Men ja. Endnu en tee. Dutch. Min næste færdig, eller ikke færdig, i gang. Mit næste igangværende projekt er min, og den har I set før, min Montrose cardigan fra Hugo & Mure Knitwear. Jeg er nået til, jamen det er utroligt, at man skal smide med garnet en dag. Nå. Og altså, det er vildt svært at vise de her cardiganer fra, men sådan er det. Den skal vende den her vej. Sådan her. Jeg er nået til at skulle strikke ribkant igen. Den ser måske ikke så langt ud, men den giver sig så ret meget. Og ja, jeg tror, det kommer til at passe meget fint. Jeg har været meget i tvivl om, hvordan jeg skulle strikke den her ribkant. Om jeg bare skulle holde det i bukléen, eller om jeg skulle finde noget ufarvet merino frem, eller noget af det lamuld, som jeg strikker tæppet i. Fordi at jeg har strikket cirka 3 cm af ribben lige nu, og det er en 2-ret-1-rang rib, og man kan simpelthen ikke se det. Altså det kan man ikke. Det kan godt være, at det bliver mere tydeligt på, altså når den er vasket. Det kan også være, at det vil blive mere tydeligt, hvis jeg tog en endnu tyndere pind, men lige nu strikker jeg altså på en 3 mm, hvor resten er strikket på 4,5. Så jeg vil jo heller ikke have, den snæver alt for meget ind i ribben. Det er her, jeg skal bruge jeres hjælp, venner. Det kan I godt høre, ikke? Jeg er virkelig i tvivl, og det er også derfor, jeg ikke er kommet længere. Jeg er virkelig i tvivl om, hvad jeg skal gøre med den her ribkant. Jeg synes jo egentlig, at cardiganen bliver så fin. Den har rigtig meget det der udtryk, jeg snakkede om, at det bliver sådan en sommercardigan, rigtig let og lidt gennemsigtig og pænt nok til at kunne smide den på til en lang kjole, sommerbryllup, vibes. Altså det er sådan virkelig der, jeg er. Men altså, jeg er både ude i enten som sagt at bruge noget andet garn, eller, og nu skal jeg lige lyse det, enten at strikke den i noget andet garn, eller bare strikke ret og lave det til en ombukket kant, så den også får lidt tyngde. Knapstolpen er jo dobbeltstrikket. Så jeg havde faktisk også overvejet simpelthen bare at lave den som en dobbeltstrikket kant. Jeg er bare nervøs for, at, og det gælder også knapstolpen, det er så svært at se, hvad der er den rigtige lykke, man skal, altså hvad der er den rigtige maske, man skal strikke ind i, når det er det her buklégarn. Og når det så er dobbeltstrik, og jeg så lige pludselig skal have dobbelt så mange masker på, som der allerede er. Det kommer til at tage en evighed. Det er så, hvad det er. Det gør ikke noget. Men ja, det kan godt være, at jeg bare går helt død i det. Og tænk så, hvis det ikke bliver pænt.
Nå. Jeg skal bruge jeres hjælp, venner. Skal jeg fortsætte her med ribben, som den er? Og så måske også bare lave rib i knapsholden? Skal jeg skifte garn? Selvom at... Altså, jeg er ikke så meget for det, fordi det kommer til at tage noget fra buklen. Altså, i forhold til sådan ensartetheden i cardiganen. Eller... Er vi uden noget dobbeltstrik? Eller ombukket kant? I må hjælpe mig, venner. Ja, kan I ikke lige skrive nedenunder, hvad I synes, jeg skal gøre med den? Fordi lige nu står den bare stille, fordi jeg ikke kan finde ud af det. Så. Hvis I har nogle gode idéer, så skriv dem i kommentarfeltet. Videre. Det var Montrose cardigan. Det er drops bouclé garn. Jeg har jo sagt det før. Coco Amour. Bum. Næste ting på pindene har I slet ikke set, men jeg snakkede om i min sommerplaner-video, at jeg skulle strikke noget børnestrik også. Det er jo ikke god til. Men denne her, Dinard, som er en gratis opskrift fra Filculana, har jeg alligevel kastet mig ud i mit bommelsgarn fra Smuksak, 100% bommel fra Smuksak, som jeg faktisk ikke tror, de overhovedet sælger længere. Og jeg har så byttet rundt, så det er, jeg har mest af det mørkeblå, og så bliver det med hvide striber. Den strikkes ned fra og op. Not a favorite. Og skulle så have påsatte ærmer. Så vidt er jeg nået til her, hvor jeg er nu, at jeg skulle have sat det her til side, strikket to ærmer, sæt ærmeren på, og så lave raglandindtagninger op langs bærestykket, hvad vi skal kalde det, ikke? Brystet. Det, jeg magter det ikke. Så langt, så godt i forhold til nedfra op. Nu gør jeg simpelthen bare det. Det har også noget at gøre med, at jeg er lidt i tvivl. Jeg har kun det her garn tilbage. Jeg tror, det strækker. Men jeg er ikke sikker på, hvor langt det strækker. Også derfor er jeg begyndt at lave striberne tættere og tættere på hinanden, fordi jeg har også rimelig meget tilbage af den hvide. Så min plan er lidt nu, at nu udjævner jeg striberne, så nu kommer de med, jeg tror, jeg har tænkt, det er nu det fire af den blå, og så kommer den hvide, og så bliver det ved med at være fire, og så en stribe, og så fire, og så en stribe. Det er min plan. Men ja, jeg er i gang med at lave indtagninger til ærmet, så det gør jeg jo så ligesom jeg ville gøre, hvis jeg også skulle strikke ærmet på. Giver det mening? Altså, så jeg ligesom laver raglandindtagningen, men bare uden at ærmet allerede er på. Fordi så har jeg den mulighed, at hvis jeg ikke har garn nok, så er det bare en top. Og hvis der er garn nok, så, eller hvis der er mere garn, så kan jeg enten bare lave sådan et lille, sådan et lille puff-ærme, eller hækle en lille bord på som ærme, tænker jeg, så det sådan, så den bare går fra starten af ærmegabet til slutningen af ærmegabet, men uden at det sådan er et fuldt ærme. Så det kommer, altså det vil være mængden af garn, der dikterer, hvor meget af et ærme, der bliver i sidste ende. Det er hårdt for mine fingre at strikke i bomuldsgarn. Det må jeg bare sige. 100% bomuld. Jeg kan godt mærke det. Det er frem og tilbage. Det er til barn. Ja, det går ikke så hurtigt. Fordi at jeg er dårlig. Eller jeg gider det ikke rigtigt. Den skal nok blive færdig. Og den skal også nok blive færdig her til sommer. Det har jeg lovet mig selv. Den ligger her i, og jeg strikker på den. Jeg har aftalt med mig selv, at jeg tager i hvert fald fire rækker hver aften. Så inden jeg går i gang med at strikke på noget, jeg har lyst til, så strikker jeg fire rækker. Fordi når det så er en børne-t-shirt, så når man faktisk ret langt på fire rækker. Så lidt modificeret alligevel, fordi jeg er for dårlig. Ja, sådan det. Bum. Så
gik jeg også i gang med en mini cardigan, som jeg også snakkede om i mine planer. Den er fra Irene Lind, og det er den her, så jeg prøver at se igen, altså hendes opskrifter er lidt ligesom Knit Pearl Girl, der er 100 milliarder sider. I kan prøve at se, hvor tyk den er. Det er, fordi alt bliver skrevet ud, eller det bliver skrevet pind for pind. Det sætter jeg pris på, men nogle gange er det også lidt overvældende. Jeg prøver lige at se, om der ikke bare er et billede, eller et billede her. Sådan der, mini cardigan. Den er strikket i DK weight garn ifølge opskriften, men hendes strikkefasthed er 25 masker på 10 cm, så hvis jeg husker. Jeg kan godt lige dobbelt tjekke. Ja, 25 masker på de 10 cm. Altså, det synes jeg er mange for en DK weight. Hvis jeg strikker DK weight, så er jeg på sådan 20, 22 måske. Så derfor så tænkte jeg, at det kunne jeg godt med det her garn, som er mit garn, som jeg vidste, jeg skulle bruge, men aldrig kunne finde ud af, hvad jeg skulle bruge til, for uldne lykkepinder. Det er det her helt fantastiske garn, som er blanding af, har jeg skrevet den ned, jeg har den her, baby alpaka, silke og cashmere. Det er virkelig blødt og virkelig lækkert, og har også lidt en halo og lidt fluff. Og også igen, derfor tænker jeg, at det skal nok gå i forhold til strikkefastheden. Jeg er ikke nået særlig langt. Det er hulmønster hele vejen. Det er sjovt, på sådan en, når jeg har tid til noget, som kræver, at der ikke er nogen, der forstyrrer mig. Så er det sjovt. Det har jeg ikke haft særlig meget i på det sidste, derfor er jeg heller ikke noget længere. Men det her er også absolut et af de projekter, som godt må ligge og hvile lidt, fordi jeg kommer ikke til at kunne bruge den her før til efteråret alligevel. Ja, jeg er tilfreds. So far. Det er i hvert fald svært. Altså, det er ikke svært. En udfordring at holde motoren i gang, må jeg ved at sige. Altså, det er bare virkelig nogle lange pinde, ikke? Om jeg kun lige nåede op i... Men fordi at man netop skal sidde og læse, så skal du gøre det her, som er inde i den her parentes. Så skal du gøre det her, som er inde i den her parentes. Så skal du gøre det hele en gang til. Altså, det er... Ja. Der skal tænkes, så jeg strikker på den, når jeg kan tænke. Det er så åbenbart ikke så tit, som I kan se. Men den skal nok blive god, når den engang er færdig. Indtil videre er jeg i hvert fald rigtig glad. Nu larmer jeg. Jeg er rigtig glad for garnet til mønsteret. Jeg var i tvivl, om det var for meleret, altså for mange spæklesagtigt i forhold til det hulmønster, og det ved jeg godt, at der er nogen, der ikke er glad for. Men jeg synes faktisk, det gør sig rigtig godt. Så jeg er glad, jeg er tilfreds. Jeg får bare ikke strikket særlig meget på den. Men I skulle se den. Fordi jeg tror måske, det her det er en af de cardigans, hvor jeg reelt kunne sætte en fremgangsmarkør, en progress keeper i, og så ville det give mening, fordi at så ville I kunne se næste gang, og du har ikke strikket en skid. Så det kan være, at jeg skal gøre det, hvis jeg husker det. Jeg har heller ingen idé om, hvad knapper jeg skulle bruge. Og jeg har heller ikke besluttet mig for endnu, om den bliver med kort ærme eller lang ærme. Tada! Jeg ved ingenting. Denne her. Bum! Ja, vi er ikke færdige. Så vi tager lige en tårdrik. Nå. Sidste gang, det var et minisode, og det var om sommersvitre. Og der viste jeg, ja, at jeg var gået i gang med sådan helt uden for nummer. Sally svitter fra Sandnes Garn. Det er det samme hæfte, som min artisan cardigan også var fra. Så jeg har det liggende her. Jeg kan sige, det er
nummer 2308. Tada! Jeg viste jer, at jeg var gået i gang med den her talisvitter i Drops R, i den her fantastiske grønne farve. Det er Fisherman's Rib, hvor at jeg normalt har strikket brioche, og det er jo lidt det samme, men det her strikkes ned i masken nedenunder, så i stedet for at man strikker, altså slår om og strikker, så strikker man ned i her. Jeg synes faktisk, det er lidt mere intuitivt for mig, så det passer mig rigtig fint, og jeg har faktisk også kunnet, altså jeg havde lavet en fejl, jeg har kunnet gå ned med en, jeg kiggede på en YouTube-video først, bevar mig vel, men det lykkedes mig at gå ned og samle masker op, altså sådan et godt stykke længere nede, og få reddet det og få rettet fejlen, uden at man kan se det. Ja, ja. Det var nogenlunde her, jeg var sidste gang, tror jeg nok. Og jeg har haft trævlet op, også fordi at jeg så fandt en fejl, jeg ikke kunne fikse. Jeg er gået i gang med det ene ærme. Altså som i, jeg er lige gået i gang med det ene ærme, og ikke kommet videre. Jeg prøvede den på, inden jeg lavede afslutningen. Og synes, den passer meget fint. Den sidder så lige... Så lige når den rammer hoften. Og så er det som om, den har trukket sig sammen, efter at den er blevet lukket af. Så jeg håber, at det er et dropspil, eller drops-air hedder det, undskyld. Det giver sig også. Så det er fint nok. Men det var lige før, jeg tænkte, at den er blevet meget cropped. Til gengæld har jeg rigtig meget garn, så jeg tænker, der er nok til, at jeg kunne gå tilbage og lave den længere. Og den har jo sådan lidt en sjov aflukning. Jeg ved ikke, om jeg synes, den er blevet så pæn, men man kan heldigvis ikke så godt se det i det her fluffy garn. Men det er simpelthen bare en omgang ret og rang, altså almindelig rib, og så lukket af i med italiensk aflukning. Så den, altså den har ingen ribkant. Jeg synes faktisk, det ser rigtig fint ud. Men ja. Nu skal jeg bare til at strikke ærme, og det går bare derudad i et godt stykke, og så skal man lave lidt indtagninger og sådan bum bum. Så det skal nok gå. Hvis altså jeg ikke bliver optaget af at strikke på alt muligt andet, hvilket jo godt kunne ske. Men den er rigtig rar. Altså, den er meget stor i halsåbningen, når jeg har den på. Men det er jo så også derfor, at den kan fungere som en sommersvitter. Og planen er lidt, at jeg har den mulighed, for jeg er ret sikker på, at jeg har rigeligt med garn, at jeg kan gå ind i slutningen af sommeren, sådan start efterår, og så simpelthen bare strikke en stor hals på. Og så har jeg haft med halsåbningen som en sommersvitter, og så kan jeg strikke halsen på senere. Det er i hvert fald lidt tankerne omkring det lige nu. Det kan også være, at jeg ikke gør det, fordi jeg er lidt bange for, at det her meget farverige garn kommer til at... Altså... Når jeg blokker den, kommer den til at miste lidt farve. Når jeg går rundt ud i solen, kommer den til at ændre lidt farve. Og når jeg så bagefter strikker en hals på, så er jeg bange for, at der vil være for stor forskel imellem farverne. Men vi må se. Vi må se. I hvert fald vil det være en hurtig efterårssvitter med god farve lige pludselig. Så det er en mulighed. Altså, der er vi jo ikke endnu, så det, jeg behøver slet ikke tænke så meget over det, men jeg kunne ikke lade være. Nå. Den mangler to ærmer. Og så er den faktisk færdig. Det bliver nok måske den her, jeg giver mest kærlighed. For jeg vil rigtig gerne have den færdig, inden det bliver alt for varmt. Så det vil jeg prøve at gøre. Den er stadigvæk i den her taske, som fantastiske farmor har syet til mig. Jeg elsker den. Den er skøn. Men det kan godt være, at den er ved at være lidt for stor til det. Bum! Så gik jeg i gang med at farve garn. Det gør jeg jo af og til. Jeg havde noget 100% Pima bomuld fra Anita's World. Super, super blødt. Det vil jeg gerne farve. Og planen med garnet var, at det skulle farves sådan meget, meget sart grøn. Altså sådan helt
pistacheisgrøn. Men altså, det er pisse svært at farve bomuld. Det tager ikke så godt imod farven, og det kan godt være lidt svært at styre i hvert fald. Og jeg har ikke prøvet det før heller. Så det var min første skud i bøssen, og det blev meget ujævnt. Altså det var sådan virkelig, virkelig grønt nogle steder, og havde ingen farve andre steder. Det var ikke det udtryk, jeg gik efter. Så derfor så valgte jeg at proppe garn tilbage i farvebaljen, og så give det noget andet farve også. Og det kom der dem herud af. Og jeg ved ikke, om I kan se det andet, end at der er hår på. Det blev sådan den der sarte grønne faktisk, fordi der var meget farven, der forsvandt faktisk, da jeg vaskede det, eller da jeg farvede det igen. Så er der noget sådan meget klar lyserød, nærmest lilla. Hvad kalder man sådan? Cerise-agtig. Og så lidt fersken farve også. Men faktisk meget, meget sart, bortset fra de lidt mørkere farver her. Jeg har døbt den her farve æbleblomst. Jeg synes faktisk, det er ret passende. Og jeg er også blevet ret begejstret for farven. Men den er jo noget mere, igen, meleret, eller hvad man siger. Altså, den er jo håndfarvet. Men altså, den er mere chancerende i farven, end hvad jeg havde tænkt til de trøjer, jeg ville have strikket af det. Jeg håber virkelig, det giver mening. Men de tanker, jeg havde gjort omkring, hvilke designs, jeg ville strikke det her garn, synes jeg ikke passede til det her mere melerede garn. Varierende garn. Så. Jeg var i tænkeboks omkring, hvad jeg så skulle gøre med det. Og det endte med, at jeg gik i gang med at strikke, og nu er jeg lige ved at tabe nogle masker. Endnu en ranunculus. Man går ikke galt i byen, men ranunculus. Jeg synes faktisk, den tager sig rigtig godt ud. Nu er den på nogle lidt små pinde, så det kan godt være, det er svært at se. Men jeg er næsten færdig med mønsterdelen, og så skal jeg jo sådan set bare til at strikke rundt og rundt og rundt. Jeg har 400 gram af det her garn, og det er mit håb, at den bliver rigtig oversized, og at den altså kan få gode lange ærmer og god længde på kroppen, eller i hvert fald god længde på kroppen, og så lidt kortere ærmer, sådan 3/4 ærmer, noget i den retning. Sådan så det bliver en bomuldssvitter. Det er min tanke og mit håb omkring den. Jeg må så sige, og det kan godt være, fordi det her garn måske ikke tager sig så godt, altså det ikke så godt kan lide at blive pillet for meget ved, altså i forhold til farveprocessen. Men man kunne godt fornemme det allerede inden jeg begyndte at farve på det, at det bliver ret hurtigt sådan lidt nusset. Altså det er nærmest uspundet. Single twist garn. Og derfor så, altså, ja, jeg ved ikke, om I kan fornemme det, men i hvert fald så kommer den hurtigt til at se sådan lidt fnullet, det var ikke det udtryk, jeg lige efter, men sådan lidt usonjeret ud, hvis en bluse kan være det. Og sådan er det bare. Netop derfor tænkte jeg også, at så var det bedre, at der kom lidt mønster på, i stedet for at den bare var sådan helt glat strik, og så ville den få sådan, altså så ville fibrene begynde at sådan klinge så lidt til hinanden uden på blusen. Ej, hvor er det svært at forklare. Jeg var bange for, at den ville komme til at se alt for nusset ud, hvis det var sådan 100% glat strik. Så ja, vi må se, hvordan den bliver at bruge i brug. Men jeg er i hvert fald ret fint tilfreds med farven indtil videre. Jeg synes, den er super sommerlig. Og ja, jeg skal nok prøve at finde lidt større wire til næste gang, så det bliver nemmere at vise. Men endnu en ranunculus, fordi dem går man ikke galt i byen med. Den er så til gengæld også super hurtig at strikke. Jeg strikker den på en pin 5, så vidt jeg husker.
5,5 endda. Det er 100, altså det er DK weight, ren DK weight, 100 gram, 200 meter. Men jeg strikker det ret løst med vilje, fordi at jeg vil have, at det skal være en sommersweater. Så den skal have noget åndbarhed. Ja. Og så fordi at jeg har kaldt garnet for æbleblom, så synes jeg, det var passende, at det kom i Pink Lady Net. Det kan man vel også kalde, tingene matcher. Så er vi nået til det sidste projekt, folkens. Sidste i gang værende projekt. Jeg synes også, jeg har snakket meget længe. Men jeg var jo i gang med farvegarn, og hvis I har fulgt med, så ved I, at jeg også ville farve noget af det her lace-garn, som er Brush Deluxe fra Sysleriet. En ny base, jeg vil prøve som sådan, se hvordan den var at strikke med. Altså noget, som man måske også ville kunne bruge som følgetråd. Det har, skal vi se om jeg har skrevet det. Nej, det har jeg selvfølgelig ikke. Har jeg en? Nej, det har jeg heller ikke. Jeg er ret sikker på, det er sådan en brushed alpaca, og så er der noget cashmere. Jeg kan bare ikke huske, om der er noget uld. Jeg prøver at skrive det. Men i hvert fald, den har jeg farvet i sådan en meget, meget, meget lys, lilla, lavendel farve. Men, så som det nu er, når man farver garn, så er der altså ret stor. Nu smed jeg med det. Jeg kommer lige lidt tættere på jer. Der er ret stor variation i garnet. Altså der er noget, der er lidt mørkere, og noget, der er lidt lysere. Så jeg har to fed, altså 100 gram i alt. Jeg har delt dem op i 4 nøgler. Fordi at så var tanken, at jeg ville kunne skifte imellem fedene, hvis jeg synes, det lige pludselig begyndte at pule lidt for meget. Det har så faktisk ikke været et problem indtil videre. Det kan være, jeg lige skal fortælle jer, hvad det er, jeg har tænkt mig at strikke med. Det er en light loop sweater fra Other Loops. Og jeg strikker på en pin. Bum, bada, bum. 7 mm højdens. Ribben er på en 5'er eller 6'er. Det kan jeg ikke engang huske. Jeg tror, det er en 5'er. Og jeg er i gang med bagstykket lige nu. Den har også en lidt sjov konstruktion, hvor at man starter faktisk med at strikke en halsrib, som vi kender den, rundt og rundt og rundt. Og så laver man en milliard million vendepinde for at forme de to skuldre. Så der ligesom er en ravland, men kun to steder. Så der kommer en søm ned her. Så tager man skuldrene og forstykket fra. Så de sidder lige nu på en, maskeholder, maskewire, bummelum. Og så er jeg så kun i gang med at strikke bagstykket lige nu, og ved at forme ærmegabet. Og så lægger jeg det til side, så samler jeg forstykket op igen, strikker det ned, indtil jeg er nede under ærmet, ned til, fik noget i øjet. Konstruktionen. Ja, så nu strikker jeg bagstykket, indtil jeg når herned til, hvor ærmegab starter. Så samler jeg forstykket op, så strikker jeg forstykket ned indtil der, hvor at ærmegabet ligesom starter. Og så begynder jeg at strikke den rundt igen. Altså så selve kroppen strikkes også rundt. Men det er i hvert fald for mig en ny konstruktion, det her med, at man starter med at strikke rundt. Så strikker man bagstykket, så strikker man forstykket, og så strikker man rundt igen. Det synes jeg er bare en lidt sjov måde at gøre det på, og også sjovt at prøve noget nyt. Stadigvæk fluffy over. Nå. Men det bliver sådan en drop shoulder, og jeg glæder mig lidt til at se, om det gør en stor forskel for fedtet, at den bliver lavet på den her måde. Jeg ved ikke, om I kan se garnet ordentligt i forhold til her. Jeg prøver lige at tage noget papir ind, når det bliver strikket op. Men det er sådan meget, meget, meget svagt. Lavendel, og så med lidt mørkere steder. Og derfor har jeg ikke synes det har pulet nok til, at jeg synes, det var nødvendigt at skifte garn. Fordi at det er så sart, så det ser meget sådan tilfældigt ud, og det kan jeg egentlig meget godt lide, det udtryk. Jeg har måttet investere i en
ny Pen 7. Den var ikke med i det Lantern Moon sæt, jeg havde. Og så forsøgte jeg mig med de her andre wires, som jo faktisk er til det er en swivel cord. Hvad delen er det, de hedder? Ej, det skal jeg nok skrive nedenunder. Men som så også passer til de her pinde, for at se, om jeg synes om dem. Jeg synes måske, selve wiren er lidt mere hård, knap så tilgivende, men jeg er jo fan af det her med, når det kan dreje. Jeg synes, det gør det en smule blidere for min håndled, og især når det så er sådan noget her på store pinde, så kan det være en fordel. Så det var en god anledning til at prøve det. Altså, jeg synes, den er sjov. Det er tit den her, jeg kommer til at strikke på lige for tiden. Jeg synes, det er morsomt at se, hvordan den, hvad den ender med at være, hvad jeg vil sige, fordi det er noget, en ny konstruktion for mig. Og så igen også, fordi det er en ting, jeg godt vil være færdig med inden alt for længe, fordi ellers kommer den til at være alt for varm at bruge. Men det er igen en af mine sommersvitre, fordi den her, og så er bare sådan en hvid top indenunder. Hvide cut-off, copper shorts. Ja, kan I ikke se det for jer, så mangler man bare sivhatten og strandtasken. Det bliver lækkert. Det er også lækkert, at det her var det sidste igangværende projekt. Så vi kom igennem. Men light loop, sweater, other loops. Bum bum. Så nåede vi endelig igennem alle de igangværende projekter. Til gengæld har jeg så heller ikke så meget i forhold til de kommende projekter, fordi i den kommende tid, så skal jeg tage at blive færdig med noget af alt det, jeg har gang i. Og det er planen. Og så har jeg faktisk ikke så meget andet sådan fastlagt, i hvert fald. Det, jeg ved, jeg gerne vil strikke af. Jeg har noget tynd line, som jeg skal have brugt, som jeg egentlig havde købt ind til den her top. Og det kan godt være, at det ikke bliver den. Jeg har faktisk sådan, jeg er meget i tvivl. Det kan godt være, at det bliver noget helt andet. Men i hvert fald så skal jeg have brugt det tynde line til et eller andet. Så har jeg købt noget nyt 50% merino, 50% silkegarn til at farve på. Og det skal farves. Det er ligesom det, der er planen, inden jeg 100% fastlægger mig på projektet. Men det, jeg havde i tankerne til det, var Tea Number One fra My Favorite Things Knitwear. Og grunden til, at jeg blev ved med at vende tilbage til det design, fordi at jeg kunne forestille mig, at det er meget mig. En stor, oversized, løs t-shirt. Det er sådan noget, jeg bruger hele tiden rigtig meget. Så derfor så vil jeg gerne have den. Og den har de her ombukkede kanter. Jeg synes, den bliver sådan meget clean i sit udtryk. Og så er jeg ret sikker på, at konstruktionen af den er meget lig min sweater number 26, som jeg synes var skide sjov at strikke. Altså det her med contiguous skulder konstruktionen. Så det vil jeg gerne. Men jeg er ikke blevet enig med mig selv om, hvilken farve det skulle være. Men det skal være noget som forholdsvis ens farve. Og det sidste, som jeg har haft i tankerne, det er, at jeg har ret meget Alien Silk fra Bakilrik tilbage i den her DK weight, som jeg brugte til min sweater number 26. Og der har jeg 1,5 nøgle tilbage. Og det er bare ufarvet, men det er ret hvidt i farven. Og jeg kunne godt være fristet til at strikke en for eksempel sådan en Emanuel T fra Johanna Colibri, bare Johanna, tror jeg hun hedder. Den opskrift har jeg i hvert fald, og den er ret enkel og fin med sådan helt glat strikket foran, men med lidt hulmønster bag i. Og den tror jeg vil gøres rigtig godt ud i alien-silken, og den vil også være sådan en god overgangsting, fordi den er, altså silken gør jo selvfølgelig, at det er et køligere garn, der er silke at høre i, men det er ikke sådan 100% sommergarn. Og jeg ville kunne slippe afsted med at kun skulle købe et fed mere af den, for at have til hele t-shirten. Og jeg ville jo gerne have brugt noget af alt det her sommergarn, som jeg havde på lager. Så for ligesom at få det udnyttet,
så, ja, så kunne jeg godt finde på at strikke det. Og det er faktisk det eneste, jeg sådan har haft i tankerne i forhold til, hvad jeg kunne slå op til næste gang. Så er vi nået til indkøbene. Der er heller ikke så mange indkøb, og det er jo fordi, at jeg har haft købt noget ufarvet garn, som jeg har farvet på. Det er ikke så spændende at se. Jeg har som sagt købt nogle pinde til min Lightloop sweater. Så det har været sådan lidt nyt grej. Så har jeg selvfølgelig fået mine garnklubber, og dem skal I ikke snydes for. Det her er Netbrand Moltrups, og det er jo så marts, må det være, fordi det er ved at være lang tid siden. Så det her er Rivendell. Det er der, hvor alferne, ikke alferne, elves, ja. Det er der, hvor de bor. Altså, det er jo ikke, fordi jeg ikke synes, det er pænt. Jeg synes, det er skide pænt. Jeg synes, den minder ret meget om nogle af de fed, som vi også fik i Game of Thrones garnklubben. Hvilket jo er naturligt nok, fordi det er den samme håndfarver. Men jeg var jo ret begejstret for det her. Der var sådan mere monotone farver i det store fede. Altså det var sådan ret enkelt, uden alt for meget spræl. Altså det var mere sådan ens farve med få spikkels. Det synes jeg faktisk gjorde sig rigtig godt. Så jeg er jo ikke skuffet, men det, jeg er mindre glad for det her. Der kunne jeg godt være fristet til allerede nu at sige, bum, det ryger i Magnus tæppe. Min søns tæppe. Vi må se. Så er der, har jeg også købt garnklubben fra World Collective i den her omgang. Jeg har så bare købt den på deres non-superwash merino base, i stedet for den bask, jeg plejer at købe på. Det var sådan lidt den første skæve til mig selv. For jeg var i tvivl, om jeg ville kunne lide farverne. Inspirationsbilledet var sådan meget brun, lidt lysrødt, lidt orange. Men det er fordi, det Taurus, altså tyren, ligesom mit stjernetegn, og derfor så tænkte jeg, jeg må bare have den. Og jeg er ikke kæmpe begejstret. Det må jeg bare sige. Jeg synes, det er sådan meget... Jeg synes ikke, det sådan blender særlig godt den her omgang. Det kan godt være, at det havde været bedre på den anden base. Det tør jeg ikke sige. Men jeg har ingen idé om, hvad jeg vil bruge det her til. Ingen idé. Sådan er det. You can't win them all. Til gengæld så vandt jeg noget andet. Jeg vandt et nyt linemagasin, fordi jeg har vundet på deres Instagram-side et års abonnement. Så de laver jo så kun 4 blade nu om året, men det har jeg også vundet. 4 lineblade, det kan man ikke klage over. Jeg synes, at det har nogle rigtig fine opskrifter i denne her gang også. Det her er foråret. Der kommer også snart sommerbladet. Hvor der også er nogle, der er rigtig flotte. Men der er nogle enkelte i den her, jeg synes er så spændende. Altså den her var jeg tæt på at lave i stedet for min light loop sweater. Men jeg magtede bare ikke flere snoninger lige nu. Og så var der... Ja, jeg ved det godt, det er sindssygt brymende at se mig sidde og bladre. Men... Jeg vil lige vise den anden, som jeg havde tænkt. Den kunne jeg også godt finde på at strikke. Det var den her cardigan. Og så tænkte jeg bare, okay, du har strikket rigtig mange cardigans. Det er jo ikke, det er jo bare bestemt med vilje. Det var noget af det, jeg ville strikke mere af i år. Det var cardigans. Men det er jo ikke, fordi den er så uhyrelig anderledes end de andre. Som dobbelt strikket knapstolpe og sådan. Det, der er det gode ved den her, det er, at den kan strikkes i... fingering, en tråd, merinogarn, så vidt jeg kan se i hvert fald. Så ikke købt, men nyt. Og det var et glædeligt, kan man sige, at jeg vandt noget. Før i tiden, så vandt jeg hele tiden ting. Altså, hele tiden. Jeg var smidt i hovedet med præmier. Og så fik jeg børn, og så har de bare suget alt mit held ud af mig. Og ja, måske er jeg lidt bitter. Det kan godt være. Det må man, ja, en lille smule.
Så derfor så skal børnene jo have nogle flere ting. Og hvis I følger med inde på min Instagram, så vil I kunne se, at jeg på det seneste har hægtet nogle absurd grimme bamser på foranledning af mine børn. Altså det er jo det, de har ønsket sig. Jeg skal prøve at lægge, nu larmer jeg den. Jeg skal prøve. Så. Jeg har hæklet en forfærdelig grim lille bitte hamster til min ældste datter, som hun selv synes er ikke vildt nuttet. Jeg har hæklet en emotional support capybara, som er et flodsvin, til arbejdet. Den hedder Bibi, og de er meget glade for den, og den er god, fordi hvis man lige har brug for at falde lidt ned, så giver man Bibi en krammer. Så hun er virkelig emotional support flodsvin, fordi vi er mange, der har glæde af Bibi. Yes. Tilbage til de dyr, jeg var i gang med at hækle til ungerne. Jeg hæklede Bibi. Klart den, der har været mest vellykket ud af de ting, jeg har hæklet indtil videre. Det må man bare sige. Og så skulle jeg så hækle en catnap-bamse til min mindste datter, som har det eller andet, der er på YouTube. Sikkert ikke noget, hun skulle se allerede, men hun har store søskende, og sådan en bamse ville hun have. Og det kunne man ikke købe nogen steder, medmindre man købte det fra sådan nogle Kina-butikker, og det gad jeg ikke, så jeg kaster mig ud i at prøve at hækle en catnap-bamse til hende, som hun så er blevet vildt glad for. Det er godt. Jeg synes, den er mega grim. Men så følte min søn sig enormt udenfor, fordi pigerne havde fået noget, så han ville også have noget. Han ville så gerne have sådan en af de der sådan toad, altså en svamp fra Super Mario. Og så vil min mindste datter lige pludselig også gerne have et flodsvin. Så alt i alt er det altså endt ud i, at jeg har måttet investere i mere og mere og mere af det her sådan fluffy garn. Det er det, jeg har lavet de andre i. Noget af det tykkere, noget af det tyndere. Men det er altså til at lave en toad, og det her er så godt nok lidt mere turkis, men det er fordi, hun også gerne vil have den lille sådan ild-spiriten fra Frozen 2. Ja, den skal jeg også lave. Så jeg har jo planer nok egentlig. Bare ikke så meget strik. Det gode ved det her garn, det er, det går lynhurtigt. Altså et par dage, så har jeg sådan lidt færdigt. Og så er det stadigvæk en størrelse, så de synes, det er sjovt. Jeg synes ikke, det er sjovt. Jeg synes, det er sjovt, at de bliver glade. Men altså, det er ikke noget, jeg gør for nydelsens skyld. Det vil jeg bare sige. Jeg har hæklet rigtig meget light things. Sådan rangler og barnvognskæder og bamser. Før i tiden i bomuldsgarn, og det gider jeg slet ikke længere. Det er simpelthen for sirligt og snørklet. Og det her er det mindste op i en størrelse, hvor det går hurtigt. Så der kan jeg lige være med. Jeg gør det for børnenes skyld. Ærligt. Nå, men ja, nok om det. Det er, hvad jeg har planer. Jeg har i hvert fald nok at tage mig til. Og så vil jeg smutte for denne gang. Tusind tak, fordi at I gad at se med. Tusind tak for, at I vil hjælpe mig, forhåbentlig, med de problemer, jeg har med min montrosekardigan. Og så håber jeg, at vi ses snart igen. Ha' det rigtig godt, og jeg sender alt muligt garnglæde i jeres vej. Vi ses forhåbentlig næste gang.